Ja, vi skal jo til at sørge for, at dronningen har plads nok ude i sin bil. Forhåbentlig så får vi noget godt vejr, og ramsen er så småt, der begynder at blomstre, så når I får et magasin mere på, og det begynder at komme honning ind, så skulle vi helst, jeg vil sådan set gerne have, at det ser sådan her ud med en masse yngel og masse honning, men sådan, det ser sådan ud, så har dronningen en stærk æg. Og det er faktisk katastrofalt lige på den her årstid, fordi så kan hun faktisk være rimelig hurtig til med sværme. Og hvis de begynder at sværme, ja, hvad gør hun så? Hun holder op med at lægge æg, hun går i stå, så laver hun dronning til, eller mange måske. Og når de så får lavet sådan en dronning til, og den er forseglet, så går det ikke længe inden, som dronningen forsvinder fra stedet af med halvdelen af bierne. Og det er velmærket alle trækbierne, som jo helst skulle hente dronningen til os ude fra aftenmarken. Så det er jo lige med, hvis den sværmer, så får vi at tænke dronningen den næste 14 dage. Hvad sker der, hvis dronningen sværmer? Hvis man nu siger, at hun sværmer den 1. juni, så den nye dronning, hun kryber og bliver klar til parring. Omkring den 17. der er hun forhåbentlig i æglægning. Omkring den 8. juni, der begynder de nye yngler at krybe igen. Og hen omkring den 27. juni, der begynder man at producere nye trækbier. Og så kan man så sige, 27. juli, der er ikke ret meget, det blomster der. Så ja. Så derfor skal vi helst undgå, at bifamilierne de sværmer. Fordi det koster altså honning. Så derfor er det vigtigt, at inden at man får blokeret det hele op, som den første familie lige så og kiggede lidt nedover for ovenad, der kunne man se, at det var, altså, de var ved at bygge på de sidste kunstavler. Og så er det vigtigt, at man får sat en kasse mere ovenpå, og så får lavet noget plads til dronningen nede i yngleleje. Kører man med gitter, som de fleste de gør, så kan man faktisk også opleve, at man ikke har plads til alle ynglene nede i den her magasin. Og så må man altså flytte nogle yngletavler, fuldt forseglede yngletavler, op i magasinen, for simpelthen at sikre sig, at hun har plads nok til at lægge æg nede i de to næste magasiner. Der er nogle lidt forskellige dronningeceller. Dem, der har haft bier en del år, de er ikke i tvivl om, hvordan de ser ud. Men nogle af de nye, får man nok at se på et tidspunkt. Men altså, de kan sidde mange steder i bunden af en tavle. Det typiske sted, at de kan finde på at placere dem, det er sådan ude i den ene side, så at biavlerne ikke rigtig ser dem, fordi bierne har det med at sidde og gemme sådan en dronningecelle ude i siden. Den der har jeg lige taget med, fordi den er faktisk blevet knævet op, så den har de fortrudt, eller så er det fordi, der er en anden dronning, der er ramt ud et andet sted, som har været nedslået, den der dronning. Men på det billede derovre, der kan man jo se, at der er rigtig mange dronningeceller. Og sådan kunne hvem har de lavet aflægger med Gunnar, du lavede jo en aflægger, hvor du satte en yngletavle ned. Og du vil højst enkelt kunne se, at der er rigtig mange dronningeceller, når din dronning har. Jeg så ikke mere. Hvis de nu er sugt af sted, så havde jeg en sværm, der gik ind i et tomt bihus her til at stå. Og så bygger de altså på naturens hånd. Ja, det er vildt, man kan se. Det er vokstavler, de har lavet. Det var et af mine gamle bister der, som jeg brugte oprindeligt til at have bier. Den her til at stå op i sådan et skur. Så der har de så fundet ud af, at det passede lige med den størrelse, som de gerne ville have. Og så var de flyttet den her. Og så vi havde vores pindeklipper til at stå der. Det var inden vi fik bygget den her.
der stod vores pettekæver op, så min kone hun sagde, at det flyver godt nok mange bier rundt op i skuret. Ja, kæft for dig. Så kom vi her forbi deroppe en dag, og så kunne jeg godt se det. Kom der lidt bier ud, så måtte jeg jo kigge op i låget. Men jeg har aldrig fået løftet låget op. Det var jo fordi, der sagde altså, at det var helt fedt med honning i tavlen. Så den vejlede så mange kilo. Jeg opholdt ved at hente min bøgehæk, men, hvor jeg så har rystet dem ned på et hvidt lag, og så fået dem til at gå ind i et tomt hus. Men det skulle vi jo helst undgå. Så en af de måder, som jeg samtidig har forsøgt at få dem til at lade være med, og, eller få dem til at stoppe med at sværme, det er, at jeg simpelthen har delt ynglelejet vildt og brutalt op med en masse kundetavler. Man siger normalt, at man ikke må skille ynglelejet af, men altså, hvis det er fyldt med de der kære dronningeceller, som er fuldt forseglet, eller er blevet tæt på at blive forseglet, så er den altså meget tæt på at sværme. Men jeg giver den det ene forsøg med at simpelthen dele den op, sådan at anden tavle, det er simpelthen en kunsttavle i ynglelejet. Fordi så har dronningen i hvert fald plads nok til at ligge af, og alle bierne har, de kan ikke lide de der tomme huller i ynglelejet af kunsttavlen, så det vil jeg straks gå under og bygge dem ud. Og så nogle gange er jeg heldig, at det lykkes, at de simpelthen går ud af sværmetilstand, de har kommet i. Men det er svært, hvis de først... Kvæser man så cellerne? Ja, så piller jeg alle cellerne af, og så sætter jeg simpelthen 100% ryster bierne af, eller i hvert fald sikrer mig, at det ikke ser dronningeceller rundt omkring. Og så får de simpelthen de der kunsttavler ned. Hvor høj er din succesrate, tror du? 50% max. Det kan så godt være, at de synes, at det gik godt, så går det lige 14 dage. Så er det så dronningen selv, ikke? Okay. Men så er jeg måske lige rigtig 14 dage, det gjorde, at jeg fik mit honning i hus. Der kan aldrig være problemer med, at vi ikke kan holde ynglen til strækkeligt varm, når man skiller så meget af. Det er jo typisk herfra, der, hvor der er om nu 14 dage. Der er det næsten så bredt slut med natteforsten, og hvis det endelig kommer, så er det også kun en enkelt nat, der giver koldt. Så det anser jeg ikke for noget problem, fordi bistyrken den er simpelthen så stor, at det skal ikke nok holde varmt. Jeg har i hvert ikke oplevet at få et forkølet ynglen. Er der fået skille efter anden magasin? Er det tilfældigt, at der er lidt en tykkere streg? Nej, det er vist bare lidt just for ham, der sætter sig. Dronning Gitter, der er så blevet det her. Ja. I min biavl, der kører jeg ikke med Dronning Gitter. Men det er jo en smagsag, hvad man helst vil. Men det kan så give noget roligt ved, har dronningen ikke plads nok nede i magasinen, så man må godt finde på at gå op med mit honning i magasinen og lægge det i tavlerne. Og hvis man ikke har ret mange bier, så vil det altså drønende irriterende, når man tror, man skal til at slynge honning. Så ser der lige sådan en klat yngel i halvdelen af tavlerne. Så kan man jo ikke få det med i slyngen. Men så er man for, at de har plads nok nede omkring yngleleje. Så synes jeg, hun er flink til at være med at gå op med min honning. Hold lige magasinen og lægge det, selvom jeg kan give det. Deling af en familie i sværmetilstand, det er nok måske det mest kloge at gøre. Det er simpelthen at dele familien, hvis den er så langt, at man ikke tror på, at man kan stoppe den. Hvordan kan man opdage den i sværmetilstand? Jamen det er når du kigger familien igennem, så ser du, at der er fyldt med dronningeceller. Og hvis de er lukket, som man så i en af de første her, hvis det ser sådan en celle, eller flere af dem, så er det altså meget tæt på, at den nye dronning, eller den gamle dronning, at hun sværmer. Hvis det kun ser en enkelt celle, så er det højst enkelt en skiftecelle. Så er det bare fordi, de er trætte af den gamle dronning, man gerne vil lave den ny, men de ønsker ikke at sværme. Og der må jeg indrømme, den kan, hvis jeg føler, at dronningen den er dårlig ved, at det måske er mange huller i ynglet, så kan jeg godt lade den sidde, og så lader jeg simpelthen den selv skifte dronningen. Men du piller ikke den gamle dronning fra selv? Lader du dem selv være det så? Ja, fordi så er det faktisk svært, at det går to dronninger i lang tid. Ja. Men kommer vi nu ud og ser, at der er nogle tavler, der ser sådan noget, så er det altså fordi, vi er til at sværme. Og så
man kan lige give dem forsøg at pille alle celler af, men man skal bare være sikker på, at man får alle celler af. Og det kan være lidt svært som ny biavler at finde alle cellerne. Altså, jeg var indrømme, da jeg startede som biavler, jeg brystede simpelthen konsekvent alle bierne af tavlen, for at være 100% sikker på, at det sad en af dem. Men man har den anden måde, det er simpelthen at dele familien på. Og den måde, jeg ligesom deler familien på, det er, at jeg tager en pollentavle, man har fodret i, og en forseglet yngletavle. Og så tager jeg lige et par tavler med åben yngel på og ryster bierne over i det magasin. Blev den gamle dronning derover. Og så det gamle sted, hvor sværmcellerne sidder i. Så plotter jeg lige et par, skubber det sammen og sætter på kunsttavler i hver side. Så tager jeg hele det gamle sted og flytter minimum 5 meter væk. Og så sætter jeg den gamle dronning ned igen. Det så sker, det er, at det her sted, der flyver alle trækbierne ud af og flyver tilbage til, hvor den gamle dronning sidder. Kan vi sætte den gamle dronning op øverst derude? Ja, og det hus, det bliver stående på den gamle plads. Ja. Og alt yngel og dronningcellerne flytter så minimum 5 meter væk fra den oprindelige plads. De bier, der er her i, de kan ikke sværme, fordi de har jo ingen dronning at sværme med, fordi hun skal jo først til at krybe ud af sin celle. Den gamle dronning, der er herinde, altså når alle trækbierne kommer tilbage i løbet af den næste døgn, så har jeg ikke oplevet, at de så sværmer. Fordi nu har de jo masser af plads, og de har jo ingen yngel stort set, så de føler faktisk, at de er sværmet. Og så den familie der, hvis man er heldig med godt vejr, så kan den faktisk lave en rimelig portion honning. Det går jo lige 3-4 dage, inden dronningen får lagt nogle nye æg, og de bliver til larver, som så skal til at bruge energi på at fodre larverne. Så er det godt trækt de 3 dage, så kan hun familie faktisk hente en del honning hjem. Den anden familie, den får så lige et trækstop ved de første uge. 10 dage. Der er alle trækbierne jo væk, så det er jo de bier, der er i stedet, som gør sig til at udvikle sig til at blive trækbier. Normalt lige siger man, at det går en 18 dage inden, 15-18 dage inden, at den bliver en trækbier. Men det går væsentligt hurtigt, når trækbierne de er væk, så ligesom så fremskynder de ligesom processen. Så den kan faktisk også komme til at lave honning. Ja, dronningen skal jo ud og kigge på hænder først. Ja. Så der bliver jo også en pause der før. Der piller jeg alle cellerne af, for nær én. Eller simpelthen den største dronningecelle, jeg kan finde. Den lader jeg sidde tilbage på en af tavlerne. Så kryber dronningen ud, når hun er klar til det. Og så skal hun ud og flyve og blive parret. Og hvis det går godt, så har jeg jo så en familie igen med en dronning. Den får så en lang periode, hvor den ingen yngel har, fordi inden hun flyver ud og blive parret og kommer hjem og starter æglægning, så har du også en uge 14 dage, hvor de ikke har ret meget yngre plads. De har lige de første dage. Men så de har også mange trækbier, som ikke har så meget at lave. De kan ikke få yngre, fordi der er ingen yngre foder længere. Men hvis det er blomster, så kan de hente dronning. Så de to familier til sammen kan faktisk give lige så meget som en samlet familie. Længere. Så det er en måde, man ligesom kan redde sig lidt ud af en sværmning, uden at de flyver der. Man kan så sige, at den gamle familie, altså man siger, at jeg flytter to kunsttavler i, og man så sætter det gamle honningmagasin over på den her, og så bliver gitteret blive, man kan sige, gitteret er sådan set ikke nødvendigt. Og det har jeg også gjort, gitteret kan fjernes. Fordi der er jo ingen dronning, der ligger i de næste 14 dage. Fordi hun skal først udklækkes, flyves ud og parres. Men så skal man jo huske at få dronningen gitter lige igen. Men altså, man kan godt lade det ligge. Det må det er på mange sager, tror jeg. Det ting, der er vigtigt, det er lige de første dage, der skal man lige indsnæve og flyves bælten, sådan at i hvert fald sætte træklodserne i igen. Fordi den har alle trækgierne, der slår en hjem, det er jo, hvad skal man sige, og mange af dem, som er med til at forsvare
familien. Så den er lidt mere sårbar lige de første par dage. Men, så en lille indsnævring af flyvesprækken, når vi skal stå. Den tredje løsning, man kan gøre med sådan en familie, det sværmer, det er en måde, jeg har brugt lidt, det er, hvis man gerne vil have flere bifamilier. Så er det jo så en måde at sige, at laver man aflægger, det koster som regel lidt honning at lave en aflægger. Men man kan jo også tage den store familie og sige, at i stedet for at kunne lave en aflægger, så kan man måske lave fire aflægger, eller fem aflægger ud af sådan en familie, det skal til at sværme. Fordi den har jo som regel masser af yngletavler, sådan en familie, det er på vej til at sværme. Og den har jo som regel også lidt pollen, eller så må man jo så lukke lidt fra de andre familier. Så man kan faktisk lave en 4-5 aflægger af sådan en familie, det er ved at sværme. Altså simpelthen ved at splitte den op til aflæggeren. Og det må jeg lave aflægger, hvis det er her i slutningen af maj, starten af juni. Det er med en pollentavle, en yngletavle. Helst en yngletavle, der er fuldt forseglet, og hvor man faktisk mener bierne lige skal til at krybe. Så en kunsttavle, og en fodertavle, og så en fodertaske, som man kan fodre dem med sukker. Og så sætter man så en parret eller en uparret dronning til, eller hvad man nu kan få. Og så, hvis den parret dronning, så går det relativt hurtigt med, at hun går under ligge i kunsttavlen. Og så går man og slet fodrer. Vi skal ikke have ret meget fodre, men bare en lille smule eller anden der. Så kan man faktisk bygge sådan en familie op til at blive rimelig stor i løbet af sommeren. Inde på vores hjemmeside, der ligger der en artikel fra sidste år fra Anders Glob, hvor han ligesom fortæller, hvordan man bygger en aflægger lynhurtigt op. Så det kan man begynde at lære at læse, hvis man vil lide mere om aflægger. Det er i hvert fald en god beskrivelse, han har der i den artikel. Men det er ikke samme metode, hvis man gør det i juni? Jo, det er faktisk okay. Den samme, du gør, uanset om du gør det nu, eller du gør det. Altså man kan sige, at desto længere du kommer hen på sæsonen, desto flere yngletavler er du svunget til at sætte i, for at den kan nå at blive stor nu. Så nogle af jer, de var hen og set min dobbeltfamilie. Det er et nyt forsøg, det har jeg aldrig prøvet før. Fordi jeg laver dobbeltfamilier, det er simpelthen en måde, jeg prøver at lave aflæggere på i år. Så jeg laver nogle dobbeltfamilier til at udelukkende producere yngel til min aflæggere. I stedet for at gå og plukke dem fra nogle af mine eksisterende bifamilier. Men det kræver, at man har to drønninger i overskud nu, og lidt bier, som man ikke ved, hvad man skal bruge til. Så det er jo et af dilemmaerne, hvis man kun har to bistader, så er det nok ikke den metode her, man skal vælge. Men hvad er fordelen ved, at du har to familier forleden, og I kørte det i to separate magasiner? Den har ikke behov for mere plads. Nej, men du kunne også, nu bruger to magasiner der til to familier. Du kunne også bruge, at vi havde et magasin hver. Altså oven på hinanden? Nej, eller bare du havde 10 rammer, de 5 af dem, det var til yngel, og de andre, det var til deres foder. Jamen, det er ikke nogen yngel med sig. Ved at placere dem på den her måde, altså det jeg gør, det er, at det er en træskillevæg, der er med i gennem magasinkassen. Og så har jeg 5 tavler på den ene side, og 5 tavler på den anden side, hvor der er en dronning på hver side. Og så har jeg dronninggitter ind. Så det vil sige, at dronningen er spærret ind i de 5 tavler. Ved jeg fra kun, og så sætter jeg 2 kunsttavler ned ved siden af de der 2 eksisterende yngletavler, der er dernede. Og så sætter jeg 2 kunsttavler ned, som jeg kalder nummer 1, fordi det er de første 2 kunsttavler, jeg sætter med. Nu har dronningen kun stort set de 2 tavler ligger ikke i. Så det vil sige, at lige snart de bygger dem ud, så ligger hun ikke i dem faktisk inden for 2 døgn, fylder hun dem med æg. Så ved jeg også, at 21 dage efter, der kryber de bier ud. Jamen, det forstår jeg godt. Men hvis du sagde, jeg har en familie, den har de her 10 tavler, og jeg laver det samme system der med de her 2, der fjerner hver 10. dag. Og så vil du have en skillevæg i det der op? Ja, eller du bare have to i hver sit magasin. Jamen, hvis dronningen har adgang til 10 tavler, ja.
så må hun jo ligge lidt i den ene tavle, lidt i den anden tavle, okay. Lidt i den tredje tavle. Okay. Så det er bare fordi, du sparer et lille dronning der, eller? Nej, altså fordi jeg gør det på den måde, det er simpelthen for at tvinge hende til. Hun har kun de to tavler. Ja, andre steder. Jeg synes også, at jeg kan se, at du får mere koncentreret, du får fyldt de der øgentavler. Ja, det er simpelthen fyldt med øgentavler til... Nummer to, ja. Men hvis nu der havde stået fodertavle herhen i stedet for, at der ikke havde noget skildvæg, så ville hun jo stadig bare have været herhen, den lille dronning. Så kunne hun ligge lidt væk her, starte i midten med at køre rundt. Så ja. Synes hun ikke, hun ville mere der, så går hun måske derop og bunden. Nej, der er ikke noget deroppe. Der er bare lukket derovre. Hun har kun et bare stil, ikke? Men du skal jo høre resten af historien, for det er jo smart, det han gør med dem så. Men sagde du ikke, at hun skulle have 10 tavler at gå på? Jo, men ja. Der er også 10 der. Hun står bare i ind, det er rent, og så ligger hun, bruger der, hun er yngle der, og så går hun måske hen og yngler lidt der, hen og yngler lidt der. Nej, fordi der er foder i der. Så går hun tilbage, så går hun tilbage igen. Ideen er, at han tager 4 yngletavler op hver 10. dag, og så har han en familie. Jamen det kan jeg også, men hvis hun havde 2 af den her slags kasser, så kunne han også tage 4 yngletavler fra i alt fra de to familier. Ja, men dem kan han ikke sætte i en samme kasse, så vil de jo slå os, så kommer de 2 forskellige. Okay, det er rigtigt. Det kan jeg godt sætte dig. De andre bier, de kender hinanden. Ja. Så forstår jeg. De 4 tavler, jeg har flyttet op hernede fra, dem sætter jeg op i midten. Og det består jo af noget yngel og noget pollen og lidt foder. Fordi det er jo nogen, som jeg sagde, fra det eksisterende yngleleje i de to familier, som har lavet til en dobbeltfamilie. Og så har jeg så sat 2 kunsttavler ned, simpelthen for at fylde stedet op. Hvor var det, du havde fodertaskerne? Fodertaskerne, de sidder alle yderst. Det er de mulige. Og jeg kunne læse mig til i den artikel, at det hjælper ikke at sætte en fodertaske i midten. Det skal være en i hver side. Om det er rigtig vej, det gør jeg prøve at vise. Den artikel, er det den, som du sagde, hvor det var ret godt på skadet, eller hvad? Nej, det er sådan en anden artikel. Okay. Ah, men jeg kan ikke huske, hvad den her flænge. Vejsnes? Nej, jeg ikke for det. Hvorfor skal vi have 2 fodertasker? Jamen, det skriver den meget, det skal være. Og jeg må indrømme, så længe jeg kan eksperimentere med det. Det er for at få afstanden til at passe, eller et eller andet. Han skriver, hvis man kun har en fodertaske i den ene side, så går det helt galt. Fordi så er det kun den der familie, som har rigtig fart på. Den der har knap så meget fart på. Ja, måden de bevæger sig inden stadig op og ned. Så når det er gået 10 dage, så de tavlet sig hernede som nummer 1. Så er der lagt æg i. Og der er larver, og de er så småt begyndt at blive forseglet. Den vi så deroppe, den var så... Jeg har oprykket dem lidt op for hurtigt, men nu kan de så lave 2 familier deroppe, og så skulle jeg lige have dem til at passe sammen. Men det burde have været, efter 10 dage, så burde det jo være tæt på, at hele tavlen var forseglet. Så i løbet af et par dage, så vil de tavle nummer 1, som jeg rykker op i det øverste magasin, så vil de være forseglet yndletavler. Så der er 2 nye kunsttavler ned i hver side. Man skal fodre hver 5. dag med lidt sukkervand. Den måde, man skal dosere sukkervandet på, det skal være noget tyndt sukkervand, maks 50% opløsning. Og så skal man selvfølgelig ikke fodre så meget, at de bare blokerer det hele med sukkervand. Så det har lige med at finde en balance. Hvis det regner meget, skal det have lidt mere. Ifølge hans beskrivelse, så mener han, skriver 1-2 liter. Hver 5. dag. Men er det nu lige en raftmark, der står blomster ved siden af, så behøves man næsten ikke at fodre. Men regner det, så skal de selvfølgelig have nok de 2 liter. Jeg vil spørge noget. Ja. Når du siger kunstavler, så er det bare sådan en prægeplade. Ja. Hvor lang tid tager bierne egentlig om at bygge sådan en ud? Jamen, jeg kunne se i den... Jeg lige havde lavet derop, der havde jeg sat en tavle i søndags, søndag aften faktisk. Der var der æg. Okay, så det er faktisk 24 timer. Ja, det vil så det kommer an på. Men er den ikke stadigvæk? Nej, men den er næsten blivet ud, og den er i hvert fald parat til, at den kan blive brugt i løbet af 24 timer nærmest. Hvis du har en rapstræk, det sætter ind. Og du sætter et magasin på, at de ikke har mere plads, så kan vi tømme magasinplads ud og på døren. Okay. Det går lynende stærkt. Tavlen behøver ikke at bygge det ud, før hun begynder at lægge æg.
tavlen behøver heller ikke være bygget ud, før du begynder at lægge æg i den. Altså, ja, som ikke ligger her, så bare at de er ja, okay. 3 cm, så er hun allerede i gang med at lægge æg, når hun ikke. Hun har ikke andre steder at lægge æg. Hun har de to gamle yngle tavler, og selvfølgelig er det lige krybben og yngel ud af dem, så har hun også lige nogle enkelte huller. De der to yngle tavler får lov til at sidde der i under hele forløbet. Og det er kun de der to kunsttavler i hver side, som bliver skiftet. Men de der to etter, de er jo flyttet op i det øverste magasin nu. Og de to tavler, der sad i midten før, de er så skubbet, eller fire tavler, de er så skubbet ud til hver side. 10 dage efter igen, så er det jo altså lige før det her yngel, det kryber. Det kryber i løbet af en 2-3 dage, hvis tidsplanen ellers holder. Så det vil sige, når du tager to yngle tavler, og en af de gamle yngle tavler deroppe, har de jo efterhånden fyldt pollen og foder i. Dem flytter du over i en aflægger. Så starter du en aflægger op med to yngle tavler, hvor bierne er lige ved at krybe. Plus en foder og pollen tavle, som jeg har vist i den anden artikel, eller billedet af før. Og så har du en aflægger i gang, hvis du lige køber en dronning. Og fordelen er, at du får simpelthen to tavler over med bier, der er lige ved at krybe. Og det er noget af det bedste til at passe en ny dronning. Så især hvis det er en parkdronning, så er det altså en familie, der har fuld fart på i starten. Men bruger du ikke alle samme aflægger, eller laver du to aflægger på 10. dag? To aflægger på 10. dag. Så er du lige så godt gøre, som jeg anhører, så er der ingen mening i sådan en gang. Jo, det er simpelthen for, at du tvinger sig dronningen til, at kun har de der to tavler. Hun har ikke andre steder at lægge æg. To hele tavler med og så ved jeg, jeg har de to hele tavler, hvor bierne de kryber ud inden for 2-3 meter. Det har du ikke på den anden måde. Og det, du skal heller ikke tænke over, hvad er gamle det her yngel. Det der, det ved du, når de kommer derop, så er de ikke samme tal der. Skal vi ringe efter dem? Det. Og så kører systemet ved at starte videre. Tak. Jeg tænker, at efteråret bliver en succes.